Hej venner, i dag skal vi lære at lave butternut squash stik som flæskesteg. Det er alternativ til kød til dig, som ikke spiser kød til juleaften. Den her butternut squash, den kan du selvfølgelig også spise som tilbehør til din flæskesteg, så husk at lave rigeligt af den, for det smager pissehamrende godt. For at lave marinaden, så tager jeg og kommer olie, soja, honning eller sirup, hvis du vil lave det vegansk, hvidløg, salt, sort peber og blød timian. Nu tager jeg og blender det hele til en fin konsistens. Sådan. Det her, det er vores marinade, som vi skal bruge både til flæskesteg og til and. Det er en marinade, som jeg har lært at lave. Man bruger det normalt, når man laver kyllingstik som and. Men den her marinade, den har virkelig god umami. Den har en god dybde, som gør, at grøntsagerne lige bliver løftet op. Og så med lidt sødme og lidt syr fra sojaen, så bliver det altså... Ja, det er det tætteste, vi kommer på en and og en flæskesteg med den sauce. Vi har en butternut squash her. Nu skal vi ordne den, sådan så den kommer til at skulle ligne en flæskesteg. Det første, jeg gør, det er, at jeg tager og skærer toppen af her. Herinde er der sådan en hul inde i midten. Så man kan enten gøre det, at man sætter sin kniv lige der, hvor den begynder at bule op, og så skærer det ud, sådan så at man kan bruge det her til noget andet. Eller kan man også bare tage det med. Så der er også lidt her. Der er lidt kerner der. Dem tager jeg lige og fjerner. Og det er udelukkende fordi, at det skal ligne en flæskesteg, jeg skærer bunden af. Ellers kan du altså bare lave det med. Det er absolut, der er absolut ikke noget galt med det. Så nu tager jeg lige og sætter et snit. Gør lige sådan der. Så jeg tager lige en kartoffelskræller, og så går jeg ind og lige retter den til her, sådan så at det bliver nogenlunde lige sådan. Vi tager en bagpapir, så tager jeg 4 laurbærblad, kommer min butternut squash ovenpå, sådan, kommer jeg lidt salt, olivenolie, sort peber, og så pakker jeg det sammen. Og nu skal vores butternut squash ind i ovnen i 25 minutter ved 185 grader. Nu er vores græskar klar. Det er varmt. Sådan. Vores græskar skal lige køle lidt af, sådan så at vi kan røre ved den og arbejde videre med den. Så nu er vores butternut squash altså klar. Som I kan se, så er den blevet bagt, og så skal nu lige løfte det en gang. Så ser den rigtig dejlig ud. Vi tager vores kniv, og så riser vi det. Ligesom man gør med en flæskesteg. Hele vejen ind. Nu tager vi, ligesom vi vil gøre med en flæskesteg, og kommer laurbærblad her inde i midten af vores såkaldte svær. Altså det her, det burde man at gøre noget mere af på forskellige grøntsager. Tænk på, hvor meget kærlighed vi giver den, når det er, at vi tilbereder kød, ikke også? Tænk, hvis man også gav det til grøntsager, altså hvor man også lige marinerede dem i flere dage og langtidstilberedte dem og alle den slags. Nu har jeg nogle nelliker. Dem tager jeg også og lige stikker rundt omkring. Og det sjove er, at det dufter jo fuldstændig sådan af jul med det her krydderier. Nu mangler vi lige at pensle. Kør det på, og vi skal også tage og pensle vores græskar et par gange, efter vi har kommet i ovnen. Den skal have omkring en halv times tid, og der er det så, at vi tager den ud 5-6 gange og lige pensler igen og igen, så den her karamel, den sådan for alvor kan sætte sig fast og gøre noget godt, give det noget mere sådan stegt smag. Ja, det ser altså flot ud det her. Ved du hvad, om man spiser kød eller ej, så kan det her altså noget.
Så tager jeg lige vores græskarsteg her. Og vores ænder ligger der. Eller selleri. Det som and ligger der. Og den sætter vi der. Den sætter vi der. Og så lukker vi. Så er vores butternut squash stick som flæsk klar. Nu skal den bare lige ligge der og lige få lov til at slappe af, og så skal vi skære og servere det. Så tager vi lige vores butternut squash fra panden med dem. Og vi gør nøjagtigt det samme med dem også. Bytter lige om på den. Det her det gør vi både for at give det en let stegskorp, men også for at lige give det det brune smørsmag, som grøntsager godt kan mangle, sådan den her maillard stegt smag. Og ej, dufter utrolig godt det her. Og sådan der. Vegetarisk og vegansk jul, det kan man altså godt. Se nu bare den her tallerken, det ser da fantastisk ud. Hvis jeg var vegetar eller veganer, så ville jeg nok sætte pris på, at det er det her, jeg blev mødt med, og ikke et eller andet grønkålsuppe. Altså, det er jo jul, det dufter af jul, det ligner jul, det er jul, og det er det, vi skal samles rundt om. Vi skal ikke sidde juleaften og snakke om, om man må kalde noget den ene eller den anden, det kan man gøre dagen efter. Ikke også? Så kan man også alt det med, hvis man ikke har fået de gaver, som man ønsker sig, så kan man tage alle indebrændthed og køre det ud på en gang. Men lad os lige prøve at smage på vores selleri stik som and. Så, den er desværre ikke lyserød indeni. Lidt smule sovs på der. Lidt rødkål. Og så lige en lille gibbis der. Så. Det smager virkelig godt. Men det kan heller ikke smage godt, når vi har behandlet det ordentligt. Altså ligesom vi vil gøre med kød, vi har marineret det, vi har bagt det langsomt, vi har derefter brunet det af og glaseret alt den slags, så selvfølgelig smager det godt. Altså alt det her, det vil også være godt som side til ens flæskesteg. Så jeg vil sige, lav gerne rigeligt af det, fordi det smager pissehamrende godt. Faktisk når man kører det her chips oven på det her selleristik som anikos og sovs, det smager virkelig godt. Nu skal vi smage vores butternut squash stick som steg. Og den ser dejlig ud. Går lige ind. Så skærer vi det. Og vi skal også lige have lidt sovs her. Vi skal have lidt gibbis. Og vi skal have lidt rødkål. Og så skal det ind. Jeg tror faktisk lige her, der er tips rigtig, rigtig en god idé. Fordi den her sprødhed, vi mangler fra de sprøde flæskesvær, den kan vi altså få igennem vores tips. Skål. Smager det af flæskesteg? Nej. Smager det af stik svin? Nej. Men det smager utrolig godt. Der er dybere smag, fordi vi har lavet det her glasering inde i ovnen med stegte kartofler, de syrlige krydrede rødkål og den her dejlige sovs, vi har lavet. Så som man siger over i Jylland, det er ikke så ringe der. Altså, det er virkelig ikke så ringe. Det er rigtig, rigtig lækkert. Og det vigtigste af alt, det er, det smager af jul. Der er det aromaer, der skal være til stede. Der er de dufte, der skal være til stede. Og der er den syn, der også skal være til stede. Jeg vil sige, har du nogen vegetar eller veganer i familien, som du skal lave mad til, så prøv at kaste dig ud i det. Det er ikke så svært. Det er faktisk langt lettere, end at lave almindelig julemad. Fordi at grøntsager er så taknemmelige, det kan ikke blive tørre.
Du skal fandme gøre dig umage, hvis du skal få sådan en butternut squash til at være tør. Tingene er rimelig let. Og jeg vil også sige, lige med for eksempel, når man nu kombinerer det hele sammen, så er der en anden, hvad kan man sige, connection mellem tingene. Fordi at fleste grøntsager har lidt sødme og lidt bid og lidt af det samme egenskaber. Så når man krydrer den forskelligt, tilbereder den forskelligt, og så med den der connection, det har, så bliver det altså bare legendarisk. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, at du kan lide, hvad du siger, og jeg håber, at du gør brug af det her opskrifter. Og jeg håber, at det her er med til at gøre din juleaften sjovere og nemmere, og sådan så, at alle dem, der sidder ved bordet, kan føle sig inkluderet i familien. For julen handler altså om at være samlet, spise noget dejlig mad, og lige mærke, at man lever. Opskriften, det finder du som sædvanligt her under beskrivelsen, og simpelthen, det skaber du i dit køkken. Glad jul og godt nytår.